Der var engang en stor leder af det islamske kalifat. Han fungerede som stedfortræder for Muhammed og hed al-Maktudir. Kalifen ville sikre sig, at hans rige ville forblive sikkert. Derfor sendte han hans trofaste Ahmed ibn Fadlan ud for at udforske menneskene omkring Volgafloden. Til hans rejse fik han en diplomatisk delegation, og sammen drog de afsted imod Volgafloden. På hans rejse støtter han på nogle mærkelige mennesker, som han kaldte for Arus. De så ud som dadelpalmer, og de var rødlige i huden. De havde alle sammen et sværd, en økse og en kniv på sig. Kvinderne havde en BH lavet af metal, jern, kobber, sølv eller guld, alt efter hvor rig hendes mand var. I hendes BH havde hun en kniv hængende. Ibn Fadlan og hans følge begyndte at iagttage disse mærkelige mennesker. Han fulgte en vikingehøvding. Imens han fulgte høvdingen, så han deres ritualer. Vikingerne var meget beskidte, så derfor kom der dagligt en ung, smuk kvinde ind med et stort fad vand. Dette fad vaskede alle mændene sit ansigt i, og derefter spyttede de i vandet. Dette fad blev sendt rundt til alle omkring bordet. Det betyder ulækkert. Ahmed ibn Fadlan synes nemlig, at dette var meget ulækkert. Han oplevede også en handel med kvinder. Dette skete ved, at de købevillige mænd gik rundt og kiggede på, imens vikingen hyggede sig med pigen. Den købevillige begyndte så at handle med vikingen, og gik ikke før de blev færdige. Enig. Undervejs på Ibn Fadlans rejse så han noget meget mærkværdigt. Vikingerne ofrede dyrehoveder til deres guder for at få held i krig eller på jagt. Ibn Fadlan fandt også ud af vikingernes begravelsesritualer. Når en viking døde, så blev han brændt på hans vikingeskib sammen med hans kone lige meget, om hun også var død eller ej. Ibn Fadlan drog nu hjem igen og skrev nu hans beretning til kalifen.